today we are here in this beautiful place. First time we're here. There's a studio. People doing music out there. And there's a concert right there. That's what we do. There's a bar here. This is the bar, man. Give me some scotch. Give me some scotch. Tim Henny. That's some shit, man. Det er en barbershop right here. Skal du have en Kokain motherfucker. Ja, men Bims, jeg hører dig, men du kan ikke sidde og sige sådan, at vi har en bim, ja, det, om det. Det minder overhovedet ikke om det. Det var meget sjovt, at jeg kunne lægge mærke til det, lige før dengang, da du spilte det. Minder det om det? Det er det, jeg aldrig lyder ikke. Nej, det minder ikke om det. Jeg har bare måske noget af det samme, jeg får.